You attach them. Fisting. Das ist sogar der Designsprache für Sodawein. Mhm. Die fällt mir ein toller Designsprache. Direkt die? Mal von nur. Ja, Sodawein. Det var meget sjovt at gøre på efterskolen, så til de folk, der ikke vidste. All the horny girls in the house, say hey. All the horny boys in the house, say ho. Vi har en fra en 14-årig pige, som elsker at onanere. Og hun plejer altid at blive våd. Du ved, dernede. Jeg tror, det var i øret. Hun spørger, om det er fordi, hun er lidelig eller tændt. Hun vil gerne lige nævne, at hun er jomfrue. Og hun kan egentlig kun få sådan en finger op, og meget sjældent to fingre. Og hun vil gerne have nogle tips eller tricks til, hvordan man kan få mere eller flere fingre derop. Sådan, du kan jo overveje, at hvis du kun kan få en finger op, og det gør ikke lidt besværligt med to fingre, så bare prøv noget andet, der er sådan lidt større end en finger. Sådan ja. En gulerod, eller en tyk gulerod. Okay. Der er en, der skriver, og det er en dreng på 15. Han skriver, at hans penis bliver konstant stiv. Bare han klør, der sådan noget bliver den stiv, og den kommer bare op med det samme. Og det har været sådan i cirka 3 år nu, så det var vel fra han var 12. Ja. Han siger, at hans venner sagtens kan gå og klø sig noget, uden at der sker noget. Så at normalt, at han får en stiv så nemt og så hurtigt hele tiden, og forsvinder det nogensinde. Nej. Jeg tror, du har kronisk... Boner. Ja. En eller anden dag, så falder den af, fordi den bliver bare så stiv, og så den bare sådan, og så prøver den at gå ind i dig. Det er ligesom en hund. Der er mange handhunde, når de klør sig, så får de bare boner på. Skal den af? Ja, så bliver den i hvert fald ikke stiv mere. Nej. Du kan også bare sådan skære noget af den af, så den er så kort, at der ikke nogen lægger mærke til, hvis den bliver stiv. Ellers kan det være, at man kan få sådan nogle anti-Viagra. Modsat Viagra-piller. Har du hørt om de der Viagra-piller til sådan kvinder? Så bare sådan for en til at være mega tændt eller sådan noget. Nej, ja, det går godt at prøve. Ja, ikke? Åh, det er så sjovt. Eller ja. Der er en, der skriver... hvad fuck er det? En dreng, der skriver, at han har et utroligt irriterende problem. Han får flere gange dagligt nak... nakkeost på pikhuden. Han går i bad hver morgen og skyller den kun med mildt varmt vand, så det ryger af. Og så går der måske 1-2 timer, og så har han allerede fået nakkeost. Ej, det er simpelthen for næste igen. Bare det ord. Ja, ordet. Og det lugter meget kraftigt, og det klør svagt en gang imellem. Hvad kan man gøre? Og om det er normalt? Nej, det er ikke normalt. Arbejde i Arla eller sådan noget? De laver jo også ost. Gør de? For satan, Erika! Jeg håber, vi skal ost til frokost! Men ja, mejeri, det har du ret i. Ja, ellers så skal du finde en pige, der bare elsker nakkeost. En, der lige sådan bliver lidt smørsulten under sex, og så bare... Det er bra. Du skal ikke skrive igen. Okay, nakkeost. Han er en ung gut på 25. som begynder at udforske en anden fyr. Han kunne godt tænke sig at prøve at sutte ham og få en sperm i munden. Men nu er spørgsmålet, om det er farligt at suge sperm. Nogen siger, at der er vitaminer i det, eller i sperm. Jeg tænker bare, at der er mange piger, som sutter sin kæreste og modtager sæden i munden. Kan det være anderledes farligt, fordi det er to fyre? Eller er sperm? Når sperm rammer... den mandlige, de mandlige læber, ja, og mandlige munde, savl. Så sker der en mutation inden i sædet, som skaber Ebola. Ebola. Ja. Ebo. Den eneste måde, at han sådan må sperme dig ind i munden, der, hvis du sådan virkelig deep throater, så kommer helt vejen ned, fordi så kommer du ikke sådan til at røre læberne. Nej. Eller savlet. Mm. Så kan det godt bare sådan glide ned. Ja, så. Fordi sådan helt indeni, der er vi alle sammen ens. Så pas på med Ebolaen. Eller deep throat. Deep throat. Jordens kaffe. Skal vi gå og tage noget kaffe? Mm. Well, you gotta rape your mama. Den nye ting i dag, det er bare guys raping their mamas.